Hey, vores sidste 2 videoer, der er nogle fejl, så vi blev nødt til at dele det op i 2. Så vi optager kun i 15 minutter. Den blev for lang, på grund af, at YouTube kunne ikke klare det, så den blev maks i 15 minutter. Ja. Teknisk fejl, det er ikke min skyld, det er Frederiks. Det er sgu da ikke min skyld. Jeg vil ikke have skylden. Jeg vil sgu da heller ikke have skylden, vi skal lige sove. Don't hallo, gider du talk godt? to me like that. I'm not your bitch. Hej jo. Hej, jeg wow. Nå, Hvor er det lidt? Nej, det var det ikke. Jeg er dernede, oppe i dig. Den friske fugl står op tidligt. Jeg vil ikke sige, hvad det ligner. Bjerget. Det ligner sådan en elefant, der bader. ja. Altså, hvis du kigger på min skærm nu, ikke? Det her, det ligner sådan lidt øret, snablen og så kroppen. Eller på min skærm, kroppen, hovedet, øret og snablen. Elefantus. Elefantus. Jeg skulle ikke tage alt det jern, vi har med. Måske ikke lige frem godt. Så sæt mænd til. Hvorfor mangler jeg så meget jern? Aner det ikke. Jeg havde 24. Og jeg har ikke brugt jern. Det er jeg heller ikke. Jeg har ikke lavet noget endnu. Det kan godt være, at du har fået lavet en. Det var der. Lige der lå den. Nå ja, det er jo rigtigt. Jeg lavede jo 2 af dem her. Ja. Det var mig, der lavede 2 af dem. Det var sgu da mig. Jeg stod klik. Og så smed jeg dem til dig. Jeg lavede sgu da mælk. Ja. Jeg skulle sige noget, men det må jeg ikke på YouTube. Jo. Lave mælk. Ikke på den måde. Fuck, jeg mangler. Det må du godt. Det er bare verdens klammeste YouTube Ikke på den måde. profil. Så er der ingen. Teknisk set. Ikke for YouTube. Jeg elsker mig, jeg siger det på YouTube. Ja, YouTube. I don't give a YouTube. Ja, det er YouTube. Okay, der. Fuck, hvordan kan ham der ikke brænde op? Fordi han ligger i vand. Fuck det. Du er stadig Ligesom du får ham op i vand, og så vil han brænde. Jeg er blevet opdateret, se. Ja, Jeg er klar til krig med min hund. Garuf. Wow! Det er min hund, slap Det... af. Au, det er altså ikke din. Jo, Den er ikke klar. Ja, men det er fordi, du skal bare komme herop til mig. Jeg får den til at sidde. Kom her, baby. Kom her. Sit. Okay, men det er ligesom hjemme. Skyld for knap. Sådan der. Det er ligesom derhjemme. Fordi du slår mig. Ja, det er ligesom derhjemme hos mig. Der angreb min hund ham også. Ja. Han begyndte bare lige pludselig. Hun vil lege. Hun begynder at bide mig. Men det er Mikkel, hun har lært ham at bide så hårdt. Så han siger ikke noget til det. Jalla habibi. Hej til den mor. Hej. Tig stille. Du må ikke bide Frederik. Jeg bider ham nu. Fuck dig. Kære kunde, du har nu opbrugt dit nuværende datapakker, og vi snakker derfor hastigheden på dit internetforbindelse i indhold. Frederik, der er ingen, der gider at høre, hvad det er, du siger i din beskeder. Okay. Din beskeder på YouTube. Din beskeder på YouTube. Så skrev hun så. Og så sagde jeg, oh my god. Frederik, min hund jagter dig ikke længere. Jeg skal bare få den til at sidde og rejse den op igen. Skelet på vej. Au. Jeg er begyndt at så småt at miste liv. Så tag noget kylling. Så tag noget mig. Som du sagde i sidste video. Ja. Så tag noget mig. Og det var i første video. Nej, det var i anden video. Part 2. Kan ikke programmere Minecraft med Fred og mig part 2. Der bliver vi nødt til at lægge op igen. Ja, den venter lidt. Ja, part 2 Part 3 kommer før part 2. Nej. Det gør det jo. Det kan jeg huske, det kom de gjorde den også med vores gamle video. Part 3 kommer også de er stadig ikke blevet lagt op. Jeg har aldrig fået gjort det. Det er ikke god. Jeg tager minen. Godt så, Pause. Du får lov til. Du skal ikke med. Fuck, Frederik, jeg har et problem. Den når stadig. Det betyder, den stadig er efter mig. Altså, jeg skal altså virkelig ud og skide. Frederik, det er YouTube, det er ikke interessant. Harry. Sådan der, nu har jeg altså lige noget til hunden. Jeg skal altså skide.
Jeg beskytter altså lige min hund inden det her træ, okay? Beskyt din hund. Men det er fordi, jeg bliver nødt til at lade den sidde. Jeg skal ned i grotten, og den skal ikke med. Og hvis jeg ikke kommer hjem, inden det bliver nat, så bliver den angrebet af dyr. Og den kan ikke gøre noget, fordi den sidder ned. Mm. Så jeg går altså det er fordi, lige der ud er og skider. bedste, min ven. Ja, jeg går altså lige ud og skider. Frederik, det er meget charmerende at høre på. Ja. Ja, Frederik, du dør snart. Han er meget ensomt. Frederik, er det svært at lukke døren efter dig? Og det er også rigtig svært at lukke. Alle lige på YouTube. Frederik lukker ikke døren på toilettet. Jeg tror, jeg henter kameraet og løber hen mod dig. Nej, det gør du ikke. Jeg troede seriøst ikke, du havde bukser på. Han kom dansende ind som en bøsse, og jeg troede ikke, han havde bukser på. Jeg skal seriøst ind og... Døren! Fuck, der er du tæt på. Afsted. Okay, jeg skal lige have noget mad. What the fuck? Nå, der var et hul. Kan du gøre det imens? Nej, det er for doven til. Jeg kan ikke multitask. Det er mig, der er den dogne. Mike, jeg kan ikke multitask. Det er jeg. Det ved du også godt. Jeg kan 4 forskellige ting på en gang. Ja. Jeg kan synes ikke finde mine. Du kan være røvirriterende, du kan snukke, og du er pisse-irriterende samtidig. Hvad er den fjerde ting? Jeg er både røv og pisseirriterende. Ja. Okay, der er en random flyvende blok. Nå, okay, det var fordi, der var mappet ikke var blevet lukket nu. Ja, Rasmus, nej. Jeg skal ikke. Og så blev det helt stille. Ja. Jeg skal jo snart have opgraderet, jeg skal have noget mere jern. Jeg kommer til at bruge det på rustningen. Jeg har et stykke tilbage. Det ved jeg godt, det ligger inde i chesten. Jeg vil tjekke, hvor meget der var tilbage, fordi så vil jeg lave mig en... Nej, det vil du nemlig ikke, for det er mit jern. Jeg har selv skaffet. Du må selv gå ned. Hvis det ligger i chesten, så er det vores Nej, du må selv gå ned af mine. Så kan vi lave hver vores chest. Det er derfor, jeg siger, du skal skaffe noget træ. Så skal jeg lige låne din... Nu må du komme hen til mig. Jeg gider ikke gå hele vejen tilbage. Det er ikke. Så kunne jeg tage Er du klar til at kigge? Okay, bare... Jeg har loadet nye dele af mapper. Au. Jeg troede, det var mig, der fik skadet. Du skal huske, hvor hjem er på kortet, ikke? Der er en hund. Du har knoglerne, Frederik. Ja. Du er heldig, du får lov til at bruge dem, for det er mine knogler. Der. Det er meget sjovt træ, det der. Frederik. Ja, herhen. Fuck, du er væk, så lad være med at gå. Jeg går tilbage af. Lava! Wow. Sukker! Vi har ikke brug for sukker. Jo. Nej. Vi har brug for æg. Ja. Vi har brug for æg. Og hvede. Ja, og hvede. Vi skal også begynde at lave den der farm. Ja. Du skal nok finde... Vi Hey, mødes op ved lava! Vi mødes op ved lavaen. Hey, har jeg ikke stadig? Du kan se mig. Ja. Hej. Giv mig lige din... Hvad fanden er det, det hedder en... Ja, den der. Det er bare meget, der bærer alle de gode ting. Ja. Giv mig lige den der. Ja, den der og den der. Vent, har vi ikke mega meget træ derhjemme? Jeg vil gerne have mere. Vi er sgu da Vi mega har meget træ 4 derhjemme. stakke. Jeg tror, vi er 3 eller 4 stakke. Jeg vil have mere. Ja. Frederik, jeg går i minen. Du går hjem og... du skal lave skilte, og du skal lave chest. Okay? Skilte og chest. Hvorfor skilte? Fordi vi skal kunne sige, hvem der er hvem. Til hvad? Nå ja, skilte, ja. Det ved du godt, jeg allerede. Wow! Mike, vi har simpelthen så meget, ikke? Vi pørs ikke mere træ. Jeg don't give a fuck. Jern! Så
Så der hvor jeg dør, og så mister alt det gode. Ja, og så slår jeg dig ihjel, og ikke kun i spillet. Fuck. Shit. Nå, der er 5 minutter tilbage i videoen. Er der det? Ja, Kæft, det gik hurtigt. ja, synes jeg også. Jeg vil kun lige kigge ud. Nej. Vi skal snart slutte. Wow! Frederik. Wow, okay. Kom i gang med at hakke, mester. Jeg skal lige... Jeg er bare sådan klar, hvor komme i gang med at hakke. Den ligger simpelthen så på dumt bjerg, mand, den her. Hvad for det? Vores slot, det ligger simpelthen så dumt. Ja, det er åndssvagt, ikke? Fordi man skal blive ved med at grave nye veje, og så blokerer man for andre veje, og... Man skal ikke grave veje. Nej, det ved ikke, hvad jeg mener. Sådan der. Se. Nu har jeg lys. Jeg tager lige alt træet på mig. Når du går ej. Sådan så jeg kan leve. Nå, på den måde. Jeg troede, du skulle på vej ud af huset. Ja. Du skal skaffe ikke sætte til alle vores træ. Okay. Hvor mange af de der skal jeg lave? Vi skal have en dobbelt chest mere, så kan vi altid lave mere senere. Og så skal vi have et skilt. Ja, 8. 2. Nej, 4 hedder det. 1, 2, 3, 4. Det er lige det. Jeg ved ikke, hvordan man laver Skilte? skilte. Ja, Nej. prøv at spole videre der. Til siden. Vi kan lave en bakke. Ja, hvad skal vi bruge den til? Ja. Du skal bare gå til siden, og så prøve igen. Hvad siger man egentlig til et hæk? Det ved jeg ikke. Hæk igen? Hæk. Kan man hurtigt lave skilte i den her version? Ja. Ja, undskyld, jeg er ikke vant til at spille Minecraft på Playstation. Jeg spiller med Det er computer. næsten det er næsten det samme som på... Der vil altid være forskelle. Det ved jeg godt. 3 minutter. Det lyder så trist. Men det er irriterende, vi kan optage så lang tid. Ja. Og det er slet noget lort. Så er det bare lige det, hvor fanden laver man skilte. Jeg kan kraften ikke huske, hvordan man laver Prøv at hente billederne. billederne. Nummer 3 for helt hjemme. Jeg skal bruge Du skal noget... bruge pind og jeg skal træ, bruge en 6 stik. stykker træ. Så laver vi en Jeg stik. skal bruge en stik. Hov, ej, nu ved jeg ikke, hvilken vej jeg skal gå. Håber det er den her. Og det er løgn, ikke? Så har vi 3. Frederik. Der er 2 veje. Fuck yeah. Prøv den her. Så Det er nok den her, for det er lys. jeg sætter dem øverst, ikke? Altså helt oppe. Du sætter min ved siden af mit. Hey Frederik, kan jeg ikke bare få den, der er allerede dernede? Så har vi altid 2 til ekstra. Hvad? Nej, Frederik. Og så sæt min på den anden side. Altså herovre. Nej, helt over på den anden side. Nej. Derhen. Og så er den nede i bunden, det til ting, man bare kan tage af. Ja, lige et sekund. Du bliver lige nødt til at stå stille. Mike. Mike. Vi kan lige nå at skrive. Nej, jeg nåede ikke. Fuck. Vi kan kun lige nå at skrive, for det her færdigt. Ja. Nå, i hvert fald. Nej, du skal lige skrive det færdigt. Ja. Nej. Nej. Det må du ikke. Det må du ikke. Du må ikke afslutte. Og den går væk. Jeg skal frede. Fuck da. Vi kan også prøve at skrive MAF. Nå, i hvert fald håber I ser part 3. 14 minutter. Ja. Håber I ser part 3, og vi ses.